Hej og velkommen til hvordan man laver verdens grimmeste WordPress tema. Det I ser lige nu, det er faktisk mit endelige produkt jeg har lavet. Sat det op på min egen server kaldt Theme Development. Der er overhovedet ikke taget højde for noget styling eller noget som helst. Det er ren funktionalitet jeg lige har tænkt på nu. Jeg har lavet en header selvfølgelig. En ekstra lille feature, der har jeg sat en menu ind, som jeg vil komme tilbage til senere. Jeg har mit main area her, hvor alt mit indhold det bliver trukket ind fra de forskellige, nu har jeg kun 2 sider, og så min sidebar herover, hvor jeg har sat 2 kategorier op med flere nyheder. Der er en og nyheder, der er en post, og så kan jeg jo se mine arkiver, hvad jeg har postet i september måned. Og sidst men ikke mindst, så har jeg jo en lille fin footer hernede. Men hvordan jeg har fået alt det her ind i WordPress og lavet, vil jeg lige vise jer nu. Jeg har brugt Dreamweaver, og som I så lige før, så har jeg jo så skal man starte med at lave nogle filer til WordPress, så det kommer til at fungere. Det er faktisk en header .pop, index.pop, sidebar.pop, footer.pop og sit style sheet. Den her functions.pop, det var faktisk den der navigationsmenuen, hvor jeg har lavet 2 sider, home and about, men den vil jeg komme tilbage til. Min header.pop er faktisk næsten rent HTML, bortset lige fra, hvor jeg linker mit style sheet, den her lille kode her. Det er en WordPress-funktion, som henter style sheetet, hvor vi styler vores tema henne. Ellers alt andet, det er jo som sagt ren HTML. Min index.pop, det er der hvor mit main area var, hvor jeg trækker indhold ind fra mine forskellige sider, om det er nyheder, home, about og det. Og det der sådan er meget vigtigt lige at se på der, det er den her lille WordPress funktion. Det er der hvor den henter mine posts ind, hvis jeg har noget, mine titler, hvornår jeg har postet det, og bare om det generelt er noget content, med hensyn til om jeg har sat nogle tider ind. Og hvis jeg ikke har nogen post, så har jeg sat sådan en lille en, sorry, no post match your criteria. Min sidebar og min footer, som sagt, er også med inde i min index.pop og skal være der. Sidebaren var jo der, hvor vi så på mit færdige produkt. Jeg havde sat nogle kategorier op, som er en WordPress-funktion, og så henter den simpelthen dem hierarkisk, hvornår jeg har lavet dem. Og ligeledes mine arkiver her, og i hvilke måned de er blevet sat op. Nu har jeg lige skrevet 2 her i september, der stod der september. Min footer, som I så også tidligere, det er jo som sagt ren HTML, og det bliver så stylet over i mit style sheet her. Simpelthen en meget simpel style sheet, det kan jo altid laves om, men nu tænkte jeg lidt mere på funktionsmæssigt. Det her lige udkommenteret felt, det er som sagt et WordPress funktion inde i den style sheet, hvor man kan skrive ind, hvad sit tema hedder, description af det. Det er jo 3. uge, vi er i gang med opgaveaflevering, og author, det er mig, min hjemmeside. Man kan simpelthen sætte nogle forskellige ting ind på det, og det vil så blive vist inde i themes i sit WordPress dashboard. Når du har lavet alle dem her og husk at gemme dem, så skal de ind i en mappe, og den er jo kaldt Theme Development, som I kan se her. Der er de jo alle sammen. Der er jo så lige sat en ekstra en ind, hvis man gerne vil have et lille billede inde på sit themes i appearance. Det er bare lige hurtigt lige lavet i noget Photoshop, så vi bare lige kan se om det virker inde i mit dashboard, som sagt. Jeg vil uploade det via WordPress, så det man skal gøre, det er husk lige at zippe det, og nu har jeg en zippet udgave af det her. Man kan også godt føre det over via sin FTP-klient, hvis man har FileZilla eller en anden, så tager man simpelthen bare og finder sit VB Contents og Themes, og så fører man faktisk bare den her henover, så kan man aktivere den inde bagved. Men som sagt, så vil jeg lige gå ind i mit dashboard her,
og jeg har valgt at gå ned i Appearance Themes. Som I kan se, så er den faktisk allerede aktiveret, men bare lige for at vise jer det, så kan man trykke Upload Theme, vælg fil, og så vælger jeg simpelthen min zippet fil, men det gider jeg ikke gøre nu, da jeg har allerede uploadet det. Som sagt, det her, det er jo mit lille screenshot, som I så lige før på billedet her. Det der. Og hvis jeg lige trykker på det her, så kan jeg jo se, jamen den har lavet mig, det er version 1. Hvis jeg nu laver nogle nye versioner, uge 3, opgaveoverlevering, tags, det var det der, man kan vælge at skrive, hvad sit tema handler om, og det noget, så kan det komme op i WordPress' theme repository, og så kan folk jo downloade det, hvis man bliver heldig at få det derop, men det vil jeg nok ikke lige råde det her, da jeg kalder det verdens grimmeste tema. Det var sådan i bund og grund lidt med hensyn til det. Ja, lige tilbage hurtigt i Functions POP. Det er en POP-fil i WordPress, som man skal lave, og det er der, hvor alle instruktioner de kører. Og som sagt, der har jeg simpelthen lige lavet den der lille feature, at jeg har sat en menu ind, som vi vil se her på lige om lidt, om den virker. Jeg åbner mit dejlige, flotte site, og har kaldt det verdens grimmeste tema, som I kan se, og via mit egen server her, headeren der, og jeg er inde på hjemmesiden her, og jeg kan trykke About, så har jeg lige postet noget, det der er verdens grimmeste tema. Over i mine kategorier kan jeg trykke flere nyheder, der er Yes, I did it, og her er mit primitive theme. Jeg har en anden kategori, der hedder nyheder, der mangler godt nok noget styling, ja, det gør der. Og ligeledes så har jeg jo mit arkiv af hvad jeg har lavet her i september måned, og det var de her to, som I kan se der. Der gik lige 2 minutter over, men det var en meget hurtig gennemgang af hvordan man lige lavede et meget primitivt WordPress tema.